Halløj, og velkommen til. I dag skal vi unlock The Rock, og det skal man simpelthen igennem nogle quests, som man kan se her. Det første, man skal, det er, at man skal faktisk have unlocket, eller det behøver man ikke gøre først, det ville jeg gøre først. Man skal besøge Mighty Monument, som er det, her ligger herude. Så skal man besøge en 7 Outpost, de er lidt rundt omkring, og så The Sanctuary. Så det tænker jeg, det kan man godt klare i et game, hvis man bare lander her, og så glider videre og finder et eller andet, så den unlocket. Så skal man bruge nogle shield potions i en single match, og man skal snipe, while crouching, okay. Og ramme en, gået fra. Og deal damage til opponents, og... Ej, ja, character. Og så, okay, super. Super. Og så er der vist nogle andre nogen, der kommer... Jeg ved ikke, om de er her nu, eller man først får dem en anden dag. Hvor der er en sådan anden style til ham og sådan noget. Men det går, man skal have ham unlocket først. Jeg er ikke helt sikker på det. Så det er også, hvad vi når det. Så ja, lad os bare komme i gang. Hvorfor spawner der ting ind i stenen? Ej, han er der, The Rock. Han er der. Nå. Men jeg ser, der spawner ting ind i den her. Det er mystisk. Jeg tager ikke allerede et skin her. Nej, man ikke kan få det før nu, jo. Nej, men i de gamle battle pass, no, så er det sådan en ting. Jo, der er noget, der ligner. På det er lidt tøj for idéer, så tænkte jeg, at bare noget, der er man til. Men så putter The Rock ind under. Kæft, det er smart. Okay, så skal jeg lige finde sådan en 7 Outpost. Hvor er der en 7 Outpost i nærheden? Er det lort? Okay, det tæller på øen lige ved siden af. Har de... Men, nej! Skal op der. Nå, det kan selvfølgelig godt være. Vil bare komme længere? Ja, nå, okay, super. Okay, jeg tror, den her ud, den tæller. Oh, nice. Altså den der, det er en af de her to, der sælger. Ah, den. Yes. Så kan vi lige tage brugt. Du ikke er det S'er med den nye shotgun, men du bare sådan aimer i hovedet. Så det er ligesom no scope med en sniper. Prøv at aimer i hovedet, så skal du. Oh, what? Yep, så det ene skulle det bare, så det er rent 50-50, men du rammer, hvis du ikke er det S'er. Ah. Det er måske også meget fint, for den er lidt voldsom. Ja. Okay. Jeg skal lige med zonen her. Jeg er død. Au, for fanden! Fuck, han er grænde. Men jeg er sikker på, at andet skin, der er med ham, det er større. Ja, det tror jeg også, 100%. Ellers er det også bare nede i vorten, der er vel... Hvor er nogen rebooter? Ja. Ja, den kunne vi ikke lige få ham op til. Nej. Der er en launchpad her, og så op på main. Cracked nok. Kan jeg ikke hente? Nice. Det var en selv, der glider, for jeg kan overhovedet ikke se ham. Okay, så skal jeg... Jo, også. Fedt. Jeg har pizza. Og crack. Oh my god. SMG er stadig too strong. Han healer. Men to forskellige hold, eller hvad? Nej, det var de, de var bare, de var bare splittet. Stod på hver side af skød. Det var ikke rart. Hvor bliver jeg skudt fra? Jeg tror, det er mere det hold. Det er faktisk meget nice shotgun. Det er sådan en det er heavy shotgun, der er kommet tilbage. Og så de ændrer den, så den kun skyder ét skud. Og det skud, nemlig, jeg er rigtig god dansk. Det skader så 80 i kroppen, og er det dobbelt eller 2,5 i hovedet eller sådan noget. Den der? Nej, den var en auto. Ja, den ligner lidt den. Jeg har også lige fået loading screen 3-4 gange. Er det bare mig? Okay, super. Det bliver fedt. Yep. Og vi kommer ikke engang ind. Nej, nu går jeg bare til højre. Hvorfor er der også kun 59 inden den er op? Hæft, det er bare et dødt spil, altså. Det har jeg så ikke oplevet før, det der. Så, den er den putte, vi kunne vinde på. Så er det du. 180 i, godt. Og det er det, Ice. Breaker på mig. Død. Der er no way, det er det bot, jeg vil dø til. Det tror jeg måske, det er. Er det gået ned ad bakken også? Jeg tror. Det er så ikke en AI, dreng. Jo, det er en AI. Det skærer mig. Det er en AI. Nej, det er det ikke. Han bygger. Det er ikke en AI. Vi skal lære Krogs. Følg skal om. Let's. Oh, det er sådan, han er kommet. Ind for mig. Jeg rammer ikke så meget. Han er bag mig. Han er nok. Jeg rammer ingenting. Ingenting. Ja, det er ikke godt, at jeg rammer ingenting. Jeg er healer bare lige. Der er en ned under mig. Nej, så døde han altså hvad? Jeg har fået pickaxe damage nu, tror jeg. Det var da godt for dig. Ja, men jeg tror, de stacker for holdet. Jamen, jeg har vel ikke fået det andet fra det andet game, ikke? Det er kun det, jeg game, jeg har gjort det. Nå, godt gjort. Ja.
Er det bare ren ære, eller? Men altså, hvad er det her for et spil? Zombiesvind for helvede, altså. Sådan plejer det ikke at være, skal lige siges. Det er eftersagt, jeg er kommet med. Ja, ja. Det kan jeg jo ikke forstå. Han er editor. Ja, der er også en, ja. Credit. Og det her skin, det er ikke optimalt, det vil jeg godt sige. Hvad er det med det der? Ja, cracked. Knocked, det var fedt. En. Jeg kunne noget, men han kunne også mig. Han har en SMG, det er altså ikke sjovt det, jeg kunne. Han er rundt om nu. Ej, det er ikke okay, det der. Så skal du skyde hoved. Godt gjort. Ja, det var gamersquattet, det der. Ja. Der kommer en zone. Han har også en guld! Her, vi skal godt gå ind i min. Jo, ikke. Der kommer en zone. Åh, oh, fuck. Gjør det. Meget god tusen, det dog. Jeg sætter lige launchpad, for jeg har ikke nogen spider-man. Nå, ja, det er rigtigt. Ja, den mister jeg selvfølgelig igen. Jeg skal have fundet ud af, hvilken karakter man kan hyre. Ja, man kan hyre om en lagmand. Nej, det er min. den var ny. han brænder lige midt. Nej, han kommer op. Han er hvid. Han har 1 HP. Jeg overpikker ikke ham. Jamen, jeg overvejer det. Åh, jeg har ham. Vent. Ja. Ej, så dør han af fall. Altså, var det ufedt. Det var et mystisk game. Ja, det var du. Nu skal du spille mod nogle spillere i stedet for, altså. Ja. Nu skal du ud og have skin på. Det bliver du rigtig glad for. Loader I også bare? Yep, men folk skriver på Twitter for under så under noget. What? Nej, men altså, hvad er det her for et spil? Nå, det var en fed Fortnite-sish. Hvad fanden, der står det hele løb, det er helt kør. Ja, det gør det ikke. Så. Så kom jeg sgu også ind. Hvorfor jeg skal claim de samme items 4 gange, 5 gange? Åh nej. Hvad er det, du går sådan her for? Åh nej. For spil! Nå, den der bug, det var deres første dag, der spillede ud. Ja, det er fedt det her. Sådan, jeg skulle kun gøre 20 gange. Super. Han hopper rundt der med. Der er problemer. Der er derude. What the fuck? Ja, lige lidt. Ah, man, lækker af helvede. Det var ikke rart for mig. Hov. Sådan. Så er der sgu keycard. Så er der en mythic SMG. Ja, den må du også godt tage. Ja, den skal jeg også tage. Så nu er jeg stacks. Der er sådan en... Yep. Så. Yep. Ned til vorten. Der er det, jeg lige hyre ham først. Lad mig. Nej, han løber væk. Nice. Hvor var der nogle SMG-skud? 100 bom. Nice. Han er her. Død. Nice. Okay, jeg er her bare. Det er meget fedt. Der ligger en Spider-Man hernede. Det vil jeg gerne. Oh. Det er også en lille... Hvor er det brænder? Hjælp! Hjælp! Der er 80 på en. Oh, jeg kan pickaxe. Der er også en, jeg kan pickaxe hvis det. Ellers kan jeg prøve at se, om det tæller for jer nu. Men det gør det ikke. Og der, det er 100. Tror jeg. Nice. Nice. Sidste han sidder herinde. Yep, jeg kommer. Igen! Hvad tænker jeg det? Oh my god, det var kævligt det der. Vi finder mere det der fucking farvestorm. Nej, oh my god. Nå, no, nice. Fuck, det var kævligt til sidst. Jeg fandt ingenting af, hvad der skete. Ingenting. Ja, yeah, så det er en eller anden. Kommer der to mand, der lander sent oven over mig. Ah, men altså. Igen! Jakob. Hvor er du henne? Hvor er du nede? Igen! Der er tre mand der. Hvor er du? Hjælp! Jamen, der kommer også en båd. Ja, det er fucking, der er fucking mange. Der kan du godt gå op og udribe mig. Hvor er de andre bots, man kan hyre kende?
Ja, der var en i tiltet. Og der er en, skal vi rebooter med tiltet, når vi har hyret botten? Yeah. What? Det bliver sådan. Ej, det er toxic, synes jeg. Det er ret dårligt med, at jeg skal zoome ind for at se på det, men så kan jeg ikke se hele banen, eller? Jeg håber ikke, jeg bliver dårlig ked af. Hvor det, jeg kommer? Nej. Død! What? Der var en med en bedre SMG-spiller. Det var også en MK. En definition. Ja, lige værd. Der står det på nok, nok af en SMG. Men hvad? Var det en SMG? Det var da nok den Mythics. Nå. No. Ej, men det ikke kunne være sådan noget. Der er 21 der. Cracked. Der er ikke to af dem med en granat launcher. Kønne det der. Han nortede om den ene. Han er cracked. Han er to gange ud. Det er over, Saki. Lad lame en sted med mig. Det tror jeg ikke, nej. Det var det, der skete for mig, at jeg er døde, og så... Er du helt det? Ja, hvad da? Ja, det er ikke så godt. Han er gået 600 meter. Ja, yeah, same. Det er noget for mig. Ej, det er toxic, hvis jeg bliver angrebet af en gris. One of five, så. Det ville være rigtig tavligt. Det er sgu da en... Sådan nogle minions. Wait, det er Iowa Guard, der sidder i den. Hva? What the fuck? Det er lige med mini. Ja, lidt. Jeg splasker bare lige, når jeg kommer ned og får mini. Det er mystisk. Der kommer andet hold bagfra, du. Yep. De pusher ud i zonen til mig, tror jeg. Jamen, vi er så ud her. Mate! Jeg prøver lige at poppe dem, ikke? Jeg tror, tre mand er spammer for mig fra det andet hold nu. Åh, han tog væk ham, der er nu. Ja, jeg prøver lige at poppe dem, ikke? Jeg er ikke nogen mat. Det er optimistisk, det er mig. Nej, jeg har 200 mat, så kan på mig, så kan droppe 100. Hvorfor pusher de også ud i zonen, tre mand? Altså, hvad fuck? Okay. Yep. De holder bare i bunden, tænker jeg, så er det. Kønne. Åh, jeg får væk en first drive. Jamen, altså, hvad fuck? Sæt den der! Jeg føler også, at du alle hold, der var mod os der. Altså, hvad fuck? Så er det tre hold, altså tre mand, der bare står inde i zonen, de pusher ud med hver deres Spider-Man. Og så, altså... Ja, man, altså... Det var en horrible gaming. Det var det. Det var forfærdeligt. Det er ikke en oplevelse, jeg havde... Nej, det var forfærdeligt. Det var forfærdeligt. Jeg kan ikke se den. Jo, ingen. What? Nej, jeg fik ikke noget af det. Kan jeg lige... Jo, du fik shotgun skulden, hallo? Nå, kan jeg lige få nogle mats? Tak. Det er der, man kan hyge. Ej, jeg har det vist, jeg tager. Ja, jeg snakker ikke hovedet lidt. Craig om den ene. Oh. Yeah. Nice. Au, det går jeg... Ja, jeg er lige så stille, lige så stille for mig. Som i, du er rigtig meget problemer. Ja, det kan man vel godt sige. Må du være. Så kommer jeg over. Mig og The Scientist, vi er på vej. De kan ikke ramme mig. Det er fint. Der er et andet hold. Men det er alligevel. Det er fedt nok, det her. Jo, der er tre, der er en 3-4. Au. What? Ja. Der er ikke. Det siger mit map. Ej, hvor den er der ikke engang. Jamen, jeg vil gerne lige have dit kort, jo. Nah, bare det. Jeg skyder fået. Yep. Der er en pat mere. Ja, det er min. Tror jeg. Der er også nogen, der bruger noget ild. Åh, oh, den busk. Yep, den skal ikke. Ikke. Nej, det skulle jeg ikke alligevel. Kunne jeg godt mærke. Jeg går ind. Mate, du er ikke fejl, og så vælger du også. Jeg springer lortet. Okay, hvorfor de bare kommer ind hele tiden? Kunne de eventuelt lade være med at holde så meget i bund? Tak. Der er en over os. Jeg går bare lidt rundt. Jamen, jeg gør lidt det samme. Jeg kan godt mærke, at jeg kan ikke lige finde rundt endnu. Fragger en øverst. Okay. Der er en nede på low ground. Nej, jeg skal pikke af ham. Han beamer mig. Stop! har vi bitch heal eller eller andet? Ja, ikke noget heal. Jeg chiller. Den ene på vej. Lad nu være med glid. Jeg tog ikke det, jeg havde blevet så sur. Jeg var blevet så gal. Jeg var blevet så rask. Altså. Fuck, jeg var blevet sur. I fatter det slet ikke. Nej, der er et nyt hold her. Nok det er lidt min boks, du. Jamen, han er nok, så... Okay. Har du flere rockets? Jeg kan godt finde ud af, at man slår dem. Ja, 12 rockets. En, der sidder i hvid hernede. Tak. Og så er der er et andet hold nu. Jeg ser signeren dø, og jeg går ikke videre. Jeg sprækker dig. Men jeg ser, jeg kan godt finde ud af, at administrere den. Bare roligt. Det er lige mig. Sæt mig ind, Kjøtte. Jeg prøver. Jeg rammer til selv, så fragger en. Der er mange mennesker inde. Han er død. Dænt! Han er 80.
Jeg har en coder ind. Han finisher. Han går ikke. Nej. Kunne gå nu ind. Men han er væk. Hvor fanden kan han være blevet af? Han er oppe. Hvorfor rammer jeg ham ikke? Hvordan? Han er død. Jeg skal lige... Jeg fatter ikke noget af, hvad der sker. Det skal være lidt om. Åh, for fanden. Jesus, der kommer en bag mig. Det vil bare være god information. Ja. Lad os hjælpe. Holy shit. Jeg har fundet Gunners SMG, hvis der er nogen, der vil have den. Tak, det er dig. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Kom her, Gunner. Der er en, der spørger mig nu. Han er på mig, jeg tror du er en af jer. Der er problemer. Der er problems, Han er lige ved siden af mig. Ikke kom ind. Hop op. Han hopper ind. Han pickaxer mig. Det er svin. Jeg skal ikke lige pickaxe, det gider ikke. Jeg gider ikke være med til det. Spam lige og betale væk. Man kan ikke spamme det. Der er et sted, man ikke kan bygge. Hvorfor er der stadig steder, man ikke kan bygge det spil? Hej, Sander. Er du okay, Saki? Nej, der er kæmpe problemer. Jeg har aldrig været med på 9 i mit liv. Jeg kan godt høre det. I er nede under mig. Hvad er der med nede i? Snipe ham, Ole. Snipe ham. Snipe ham. Det er mig, ja, det er klar over. Det var lovligt, det jeg havde. Jeg skal bare bokse ham, og så skal jeg være i boksen. Han er på mig. Bokser. Han er fuld i boksen. Nice. Sol. Jeg har noget på 100 rammer. Min reflekser, de er sgu ikke særlig gode i dag, kan jeg godt mærke. Ja. Holy shit. Der er gang inden. On point. Ja. Okay. Så for at få den der... Hej, nej, I mangler stadigvæk. No mind. Er der ikke flere efter det her, vel? Jo, hvis du skal have masken, det er jo. Men jo. Får man det i mindst det samme game? Nej. Nej. Så vi nej, det er desværre ikke. Og det er en ret lortig challenge, man skal bagefter. For at få masken af ham, så skal man assist i at nakke Gunner. Det bliver meget sjovt. Nej, det er mig, det er min klakkeren. Åh, idioink. Nej, idioink. Ham var om to gange. Han... Ja, jeg sidder fast. Ja, han er knocked. Crack. Ja, bra. Yep, det er bedre. Der er en der, der er en der skyder. Jeg har ramt ham. Jeg har ikke ramt ham. Jeg ramte ham også. Stop. Han der, jeg har ramt ham. Jeg nåede ham. Jeg fik ikke assist på det. Jo, det gjorde jeg. Det gør jeg også. Men du har den ikke nu, har du det? Nå, der? Nej. Nå ja. Hvad? Han deadbox. Oh, wait. Der er en bag mig. Hvad gør du? Jeg kan lige sætte en her. Nå, jo. What? Jeg synes, I er rigtig toxic. Faktisk nok. Det er quiz, tror jeg. Hmm. Ja, det magter jeg ikke engang, for du ved, at du sætter ny, så det kommer ikke til at ske. Hvad, jeg får liv? Yes. Det virker da fint, det her, sådan et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvad jeg... Men det er sådan, det her. What the fuck? Okay. Nej, hvad? Så smadrer han bare det hele. Hvad fanden er det for noget? Hvad, er nogen, der har mange mats? Nope. Det er for noget. Oh, fuck. Jeg blev hit. Der var en der, super. Åh, jeg vil læse nogle andre, og altså, hvorfor er det sådan der hver gang? Cracked hvid Spider-Man. 32 hvid. Et liv, ja. Død. Stod med. What the fuck? Ja, der står bare nogen på afstand med en MK7-rifle og bare holder i bund. I er pisse irriterende. Au. Hvorfor er det folk overalt? Altså, hvad er det? Jamen, altså, det er helt godt nok frustrerende. Det ved jeg ikke. Fuck af. Jamen altså, det er det der syge hoved jo. Det er crazy. Det er crazy det her. Der er en over os. Tak. Han er på. Jeg er healer lidt der. Tak. Det er faktisk lækkert. På min væg. Fucking hell. What the fuck? Jamen altså, det er det mest. Jeg har aldrig oplevet det. Skot før jo. Er ikke det skud? Jo, det er ham. Fucking hell. Nu er det dem. Jeg kan prøve. Jeg bliver født over mig. En mere over mig. Jeg skal lige blive på
Han går ind og tager det loop der, så er det ham med. Og står over facer ring. Det er godt, det er. Lys der, når man selv ikke ved. Nice. A2B. Unlock. Ikke fix nu! Der skal ikke spades. Jeg er ude. Jeg er oppe. Jamen det er bare det samme hold. De sidder bare på afstand og bare sidder og holder i bund. Og det gjorde, at de ikke var inde i fighten på noget tidspunkt. De er bare siddet oppe. Jeg har to splash. Jeg kommer lige. Oh ja, yeah, yeah. Der er brug for hjælp. Der er en mere bag mig. Jeg tror, man er også. Altså det er... Det er en trist situation, det jeg ved nu til. Det er forfærdeligt. Nogen kommer også, eller hvad? Nej, okay. Nej, du løber bare ud i den. Det... Jeg ved godt, at jeg ligger herinde. Ej, det har ikke været en fed game experience, det her. Nej. Det har faktisk overall i dag været en lidt hurtig game. Ja, det har det. Men det synes jeg, det er meget, når jeg spiller Fortnite. Jamen, jeg ved ikke, om det er bare i trive, at det er lort. Fordi når vi spiller duo, så er det sket. Altså, jo, der er der folk, der gerne vil ind i hovedkvæn, men altså, det er voldsomt i dag. Det kan også være, fordi de lige var nede i serveren, og så fordi Fortnite var nede i 30 minutter, så alle dem sådan gode spil, de var så kede af det, så de bare ind og flæk og læser, og bare sidder og udlægger alle andres dag. Ja, yeah, det er meget, det er fandme positivt liv, I har derop. Ja, yeah. Det der sker nu, det er, at du er i en 1-3 situations. Ja. Ja, det er en solo endnu. Okay, så er det ikke en 1-3 situations. Ja, op og hvad third party? Bare op og skyde dem alle sammen. Det kan du også. Så det var en. Sådan, det var ja, så. Super. Det var jo ikke så svært. Nej. Kæft, vi er nogle backseat gamer, det. Okay, så. Hvordan kan du det på en controller, det forstår jeg ikke. Det siger du hver eneste gang. Men det forstår jeg. Så kan du sige noget nyt. Okay. Hvordan kan du gøre det i dag, når du ikke er på keyboard? Ja, det er ikke det samme, bare på en anden måde. Shut up. Jeg bare kører noget, det er sjovt. What? What? Der sidder en fisk i en vent og venter på. Wait, hvorfor kan jeg ikke? Fast og fast. Wait, what? Ej, men altså, toxic. Ja, for helvede. Ej, det er toxic. Kan vi da med sætte ild til det der? Det er faktisk meget farligt. Det synes jeg, du er en dårlig teamkammerat. Okay. Det synes jeg. Har nogen af jer skud? Jeg har intet. Jeg har 90 SK, har du SMISK? Ja. Jeg fik det hele. Let's go. Det er derfor, vi ikke inviterer dig til noget som helst, ikke Kønne? Det er sgu da, fordi det er som det var, der står. Wait, er det jer? Nej, du spiger. Dog. Bro, jeg kan skyde, jeg kan lige skyde en... Dog og 2. Jeg er brændt. Stop med de der explosions der, for det smadrer det. Stop med det lort, Kønne! Det er sgu da ikke mig, men det kunne det godt have været. Det kunne... Jeg troede, det var dig. Ja, det kunne jeg da høre. Var der en der? Oh. Jeg kunne ham. Nice. The fuck? Der er flæben, Kønne. Jamen, det den virker hver gang. Ej! Hvad gør der, han er? Det er dumt, at jeg ikke har et uncommon våben nu. Jeg har en grøn shotgun. Crack. Hello. Nice. Jamen, det er fint. Jeg rammer ikke lige så meget, så det er okay. Jamen, han er lidt af en joinker. Ja. Det er faktisk sådan den gamle show me i Rocket League, det der. Er det ikke engang løgn? Han er herovre. Han er korrekt. Lad os bare damage lidt, og så lad ham lidt op. Ja, ja, så må sejle med, at jeg ikke alle mine kills. Low ground af, selvom der var fucking high ground challenge, Kønne, altså. Det var der da ikke. Det står der på en af dem. Nå, det er jeg ikke set. Jeg kan blive at starte sådan en audio-log inde i lobbyen, når den stopper der. Pyh. Back. Hvad fanden sker der? Lidt. Ja, der er det tre mand, der står og holder i bund med SMG'er nu. Det er ikke match til. Åh, man har damage. Han smører 200. Nej, what? På den egentlig er på 999. Jeg har klaret den væk, så. Jeg mangler én damage med den ene. Jeg kan sælge en masse for landing. Hvad er det for? Tak for. Du har de her fineste viner, altså.
Han sidder i en busk der nu. Ja. Nok. Du kan tage ham. Nå, tage ham. Start, Cylon. Det er toxic, det er det, synes jeg. Han er død på mig. Jeg er lidt low her. Der ligger en midmast. Den er ude. Oh. Det er ligesom om, at den ikke virker! Ej, Spider-Man delay er så lort. Kan man spejle med dig på ryggen? Det ved jeg faktisk ikke. Ej! Oh. De kan stadig godt læse sig med sådan en SMG og sådan det, ej. Det var ærgerligt. Ingenting at gøre det, ja. Nej, ingenting. Det var close one, det vil sige. Fucking nogle mærkelige flex, han laver. What the fuck? Ja, det var en close one. Den skulle vi ikke ud af skin på, stejt. Nå, vi har fået den. Ja. Ja, det bliver så kæmpe LG. Utrende, der når her. I tilt. Han lander det på en gulde smug. Åh, jeg lander det. Så er jeg ude. Så er det en rigtig god LG. Ja, så er det den bedste LG. Ja, jeg var ellers klar. Åh, oh, ej. Der var det ikke sygt. Ej. Tilt. Tilt er stadig tilt. Så behøver vi aldrig spille det spil med, ikke? Så, det var fedt skin. Dejligt at prøve det. Fed oplevelse. Ej, det er ikke rettigt. Det har været en forfærdelig oplevelse, det her.